Det er fandme. Nej. Er det også? Det er lidt svært at kigge op lige nu, men vi sidder på massagestol. Det er dejligt. Ja, fandme på. Hvorfor? Ja. Så får jeg nakken i tur nu, men det er der. Og skulder. Lidt stiv i det her mølf. En lille smule. Der er fandme hunger. Nå, men så bare lige ringe, eller skal hold kæft, tag nu sammen. Det er bare stille en lille hilsen og sige god aften til jer. Jeg sagde god aften. Og så får jeg 5 år selv om det. Så får jeg bare god aften. Nu vil jeg lige have 10 minutters massage med. Så er vi op og slapper af. Og lidt spise måske. Så kan I have en rigtig god aften. Og så husk en ting. Det eneste rigtig kærlighed, det kommer fra hjertet. Så husk det, venner. Brug hjertet til at komme frem i livet. Ikke hovedet, i hjertet. Kan I have hugger?